Godmorgen, Christian. Godmorgen. Hvad skal der ske? Vi skal have morgenmad. Hvad er det, vi hører? Radio Midtfyn. Radio 2000, tror jeg. Sejt. Nå, ja, vi skal ud og køre på motorcykel i dag. Vi skal hele vejen over til Hvide Sande, og vi befinder os nu i Ringe City på Midtfyn. Så... Hvordan er du? Må lad os se, hvor dejligt vejr i dag. Ja, super dejligt. Vi har været lidt... Skyfri himmel, ingen vind, lidt duk, men det forsvinder jo snart, når solens magt kommer igennem. Fantastisk. Så vil vi være klar til tur. Ja. Vi skal bare lige have de sidste ting klaret, så er vi on our way home. Jeg er lige med at få det sidste gjort rent, inden vi skal afsted. Vi venter lige på, at Christians onkel Gert, han kommer. Så skal vi alle sammen følge sig til Hvide Sande, hvor Christians familie er i sommerhus. Så vi har besluttet os for at køre derop her fra Fyn. Det er en tur på ca. 220-230 km. Så det bliver en rigtig god break-in-tur for Christians motorcykel, Triumphen. Så kan han lige få den testet og se, om den kan holde til en lang tur. Det er vi jo lidt spændende på, om den kan. Men må den ikke. Jeg har lidt gear med. Jeg har lidt gear med, jeg købte nede ved Brødrene Kyn. De der tre sagde han, at det var nok dem, man fik mest brug for. Så de andre tre har jeg ladt være derhjemme. I går der kørte vi 52 km rundt på Fyn. Det var sgu en dejlig tur. Og den klarede sig fint. Jeg glemte jo lige at tænde for benzin efter vores lille pause. Så den gik ud. Det må jeg huske. Hvis jeg skal ud på en motorvej, så dur det sgu ikke, at jeg står stille der. Så... Ja, nu må vi se, hvordan det går. Hej, Gert. Så er vi klar. Det ser edderbankme godt ud. Den er som en løve. Den er som en lille løve. Sådan. Sådan. Hvad er du i gang med, Gert? Jamen, jeg vil lige indstille min lille vindskærm her, så jeg sidder i dejlig læ. Nu her, når vi skal ned på de tyske motorveje, så er det jo ret lækkert. Brink. Det er også det italien, ja. Ja, it's 72. Ja. 71. Because of the races. Jeg løb tør for benzin. 300 meter herfra, så trillede jeg ind på benzintanken her. Hun har reddet mit liv. Ja, det er fest med det amerikanske mindretal i Sønderhomme.
din telefon, Christian? Nej, nu er det.